Godmorgen, godmorgen, min navn er Emma, og velkommen til den danske brumbasse. Godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til. Det andet derude, det er min datter. Jeg skal til at have noget at spise. Skal have noget mad. Skal til at have noget at spise. Skal have noget mad. Det er lidt det samme, Brian. Det er det også. Okay, der er nogen, der er vågen der. Kønner, fedt. Jamen, jeg er åbenbart tydeligvis ikke nær så vågen som andre. Men det er okay, det er okay. Far, hørte du det? Nej, jeg hørte ingenting. Det er lille svin. Jeg hørte ingenting. Det er lille svin. Hvad sagde du? Er du sikker, hvad du siger? Er du sikker, hvad du siger det? Fordi så kommer du ikke der i næste dag, det ved du godt. Far, vil du godt sidde og åbne? Åh, hvad? Så tror jeg lige, du har problemer. Prøv at se barnen, det har et problem nu. Den kan ikke komme i myslin, fordi far han lukkede den. Der har sådan nogle små fingre. Prøv at se små fingre i øjnene. Det går nok. Jeg vil have noget at spise. Så kører barnen til Robo. Smiger den på toget. Sparer den på toget. Vi gør et eller andet lidt tog der i hvert fald. Bare jeg mander ned. Og så ud og tyrende bus. For det er det, vi gør. Det er det, vi kan. Det er det, vi kan lide. Det kan jeg godt sige, at det er fedt at have et barn med, ikke også? Der bare bliver mørk og bange der, fordi at man lige næsten ikke når et sving. Så mit barn ved heller ikke, hvad det vil sige sig. Er I fuldstændig sindssyge unge mennesker, mand? Der er ingen af jer, der kigger jer for. I går bare ud. Så siger det bare splat. Ja, ham der, han går også på en fodgængerovergang, så der skal jeg holde tilbage. Der skal jeg holde tilbage. Men de der unge mennesker, de springer bare ud på vejen, som om de ejer hele, mand. Jeg har lyst til at smadre dem og banke min numsen. Med et baseballbat. Vi er i Hobro. Barnen bliver sat af og får noget kærlighed, hvis den har lyst til det. Ja, men det skal være hurtigt. Sådan der, så. Det var hurtigt. God dag. Godt barn. Åh, den er så fin, den barn her. Og det er den bedste barn, jeg vidste. Den er så god. Prøv at se, hvor god den er. Hallo, far. Gå nu væk. Den er så god, den barn, det. Jeg har slet ikke tid til det her, men jeg har lyst til det. Jeg kunne ikke gå på min ben. God dag, stumme. Hej på dig. Jeg vil slet ikke gå på min ben. Det var lige godt over. Det er ikke så smart, når man forsøger at være smart i en fart. Fjern telefonen frem, så vi kan få tryk på den der dimmedut der, når klokken bliver 29, fordi jeg er bagefter i tid. Remove key, den sagde et eller andet til mig tidligere i dag. Skal vi lige se, hvad det er? Den popper op med det, eller hvad? Popper op med det. Popper den op med det? Nej, det gør den ikke. Der kommer heller ikke nogen bip-tune, den sagde det bare. Kan vi være der i dag, tror du? Det kunne vi godt. Der kommer Peter! Peter fra Hobro. Ja, jeg sagde det. Men han vinkede kujøm også i dag. Han vinkede til mig i dag. Er han god nok? Den sagde risk for black eyes. Og så sagde den et eller andet stop and activate. Så ved jeg ikke lige, hvad delen det har været. Jeg skulle stoppe og aktivere. Har det været en dør, der har stået åben? Så forstår jeg bare ikke, hvorfor dørindikatoren så ikke er aktiveret. Det forstår jeg ikke. Da! Barnet sat af, Hobro, yes! Og så kan jeg ikke huske noget. Datter vil åbenbart ikke have særlig meget kærlighed i dag, fordi den er åbenbart travl, eller? Er det skal gå stærkt? Nå, hvorfor skal det gå stærkt? Kan du ikke lide mig mere? Underlig barn. Ja, sådan lidt underlig. Jamen, børn, de er altså underlige. Det er de bare. Jeg forstår det ikke på den ansigt med den barn. Det gør jeg ikke. Jeg vil gerne have haft en anekdote fra Emmas liv her. Men Emma, hun giver ikke rigtigt. Jeg synes, det kunne være hyggeligt. Jeg synes, det kunne være smadret hyggeligt med en anekdote fra Emmas liv. Men dem får vi ikke for mange af, fordi hun vil ikke af med dem. Det er hendes. Hun holder dem for sig selv. Men alligevel, hver eneste gang hun kommer hjem, så skal jeg bare have 20 minutters ren ævl og kævl fra hende og hendes togtur, hendes togoplevelse, hendes skolegang. Altså, åbner jeg munden og siger noget, så siger hun bare, far, hold nu kæft, altså jeg vil sige noget, ikke også for helvede, altså. Far, tid nu stille, altså. Jeg gider ikke høre på dig. Far, hvad sagde du egentlig, fordi jeg hørte slet ikke efter? No. Jamen, jeg er da også så glad for at skal stå og høre på dig i 20 minutter, hvor du bare fyrer tarmgas af, underlig barn, om alle mulige problemfyldte... Sådan noget møvstang. Altså, jeg er lige her, ikke også? Det er bare... Jeg er lige her. Det er bare... Jeg er lige her, ikke også? Til modtagelse af nye abonnenter. Ja, det var lidt en sørgelig dag i går, det vil jeg gerne erkende. Det vil jeg gerne erkende. Derfor gik jeg grædende i seng og sådan noget. Men altså, det går nok. Kommer 57'eren, vi aner ikke, hvem det er, der kører den, men den kører til Hobro. Det jeg egentlig vil sige, det var bare, at min datter, hun er træls. Men det ved hun godt. Og det er endnu værre, når hun bliver teenager. Når hun bliver 13, så går det helt galt. De siger alle sammen, at det vender bare, når hun bliver 13. Så bliver hun en hestilens. Starter nok med P, men lad nu det være. Lad nu det lægge. Vi ses hjemme i studiet til modtagelse af nye abonnenter. Yes, så er vi kommet der til i videoen, hvor vi skal byde de nye abonnenter velkommen. Det bliver en kort udgave, der er flere end der var i går i hvert fald. Men vi nøjes med den ene, og det er William, det er OST Drostgaard. William Drostgaard, tusind tak fordi du er abonneret, og velkommen til. Så tilbage til videoen, ud i bussen-agtigt noget. Yes,
Lad os gøre det. Velkommen nu i bussen, så kører vi. Ej, det er jeg faktisk egentlig ikke. Jeg er ikke forsinket på den. Jeg tror faktisk, jeg vil være mere forsinket. Fordi vi kom hjem fra 6 minutter over. 6. Og den er 36. Jeg plejer at være herude omkring 35. Men jeg er lækker, jeg smækker, jeg barberer, jeg er været i bad, jeg er... så smås. Lige så spis. Lige så spis. Jeg er på vej ud efter de første skolebørn, og så er dagen startet. Yeah. Nej, der er fri bane, og ingen blinker, og ingen noget som helst. Det er bare dig og mig. Woohoo! Crazy! Og så nød jeg bare lige. Og den blinker også, så behøver vi ikke engang gas op for at brænde. Vi er bedst bare brændstof lige der. Det gør vi så ikke, fordi det går nok en kold. Det går nok en kold bus, det går nok en kold motor, det går nok en kold køretøj. Og det er kold køretøj. Jeg er faktisk lidt træt, at jeg ikke har taget hunden på. Men det kommer nok. Varmen er på vej, det er jeg sikker på. Gemmer sig bare et eller andet sted nede i motorrummet. Det er jeg helt sikker på. Cirka deromkring, eller sådan noget. Jeg kan ikke forstå, at folk ikke vil have varme ind i køretøjet. Der kommer en bussemand, Den kiggede bare og tænkte, det er lov til at være noget. Eller også så lavede den der lille bitte hånd, finger, løft, et eller andet, så man ikke kunne se det. Men så sad jeg bare og kiggede lige ind i bussen og tænkte, what the fuck? Ja, jeg kan også sige, what the fuck til dig, din lille what the fuck. Det er bare fordi, jeg mangler min dims over i hjørnet over i vinduet, så har der ikke været nogen problemer. Det var minus en op på radiator, eller op på den her. Og det siger, halvanden minus udenfor. Fy for sør. Jeg tænker, det er vandkoldt. Du skal være stille, far snakker. Jeg tror, det er vandkoldt, og det er derfor, det føles sådan. Det går igennem mag og ben, og den slags der, det jeg kan ikke have. I går der sneede det helt vildt. Og der ingenting læser, fordi det var plus 2 eller. Men graderne de faldt helt vildt. Jeg kom over fra et 3 graders niveau. Og så røg den bare ned på 1. Altså det gik sådan. Jeg sad fuld. Så kørte jeg ind i snevejr. Hvorfor fik du ikke det på kamera, Brian? Godt spørgsmål. Jeg havde ingen børn med. Jeg havde faktisk ingen undskyldning for at få det på kamera. Men det der med at nå at tænde ind i sneen, den ligesom holder op. Og inden man kører ind i det. Det er ikke altid lige nemt at være filmstjerne. Børn, skole, afleverer. Højst sandsynligt 9.25 er den næste tur, tænker jeg. Svar jamen ned på hinanden, for det her kan ikke vendes. Det bliver godt igen, det glæder for mig. Det som er råb under vand, du kun minder for mig. Men vi kan ikke nå hinanden. Altså, man kan sige mig, det gør også. Men LOC suspekt i det der selvmord, det sparker MOS i min verden. Og jeg synes, det er så synd, at alle de der... Jeg tror, det var suspekts imperiet, der gik hen og så sagde... Er du bare sådan en backup-kor for LOC nu? Var I bare nede og bla bla bla? Tag nu sammen, mand. Det er jo mega fedt musik, de har sparket. Og så gik de i opløsning igen. Jamen, hvad er det for noget? Jeg forstår ikke lige, hvorfor man valgte at sige det. Fordi det der, det er med god musik. Det synes jeg, det er smadret god musik. Så bliver man lidt irriteret over folk, når de bare gør sådan noget imod mig. Det er hate crime against me. Jeg har ikke fået den der normale tur, som jeg plejer at få med ham skoledrengen der her om morgenen. Eller... Ham der skal til gymnasiet. Ham har jeg ikke fået. Så nu kører jeg over tanker. Yay! Jeg har kun 2 streger på... Men vi kører over tanker alligevel. Og får vi se, om vi skal bytte bus senere i dag. Det ved vi ikke. Men når det så er gjort, så kører vi højst sandsynligt. Nej, jeg ved ikke, om vi kører hjem. Jo, vi kører hjem. Fordi der er ham, der kommer 9.25. Han skal jo med over i skolen, og det plejer at være om torsdagen. Så sker der ikke noget før kl. 12. Og så sker der igen noget kl. 2. Det er sådan bredt mellemrum, der er imellem hver tur. Men det passer lige nok med, at de er svært ved at lægge noget ind, medmindre det er totalt lokalt, så kan jeg godt nå det. Det er jo fint nok, det er godt nok, det er hyggeligt. Jeg har jo så dermed mulighed for at komme hjem og lige redigere en lille smule, og så afsted igen. Men det er meget træls med det der til og fra. Det er rigtig rart, når du bare kan sætte din rev ned, og så bare køre den, indtil du er færdig. Det er noget af det bedste. Men igen, fordi så når du nemlig komme ned i den der dybe fokusafdeling, hvor det bare er rart at være, når man skal lave noget. Hvor du skal fokusere. De siger jo, det tager 22 minutter eller sådan et eller andet. Okay, ja, den er lige... Det er bare... Den er jo lige nødt til at tage. Det bliver vi nødt til. Kan I mærke det? Jeg kan godt mærke det. Jeg kan udmærket godt mærke, at jeg er nødt til at tage den her med. Og det, der går ud på, det er simpelthen... Har I... hvad var det, jeg vil sige? Er det ADHD? Næh! Jo. Når du sætter dig ned for at fokusere, og du er væk i flere timer, og så du møder nogle venner, som brokker sig over, at du er væk fra telefonen i flere timer, de kunne hverken komme i kontakt med dig, eller noget som helst overhovedet. Og det tager bare lige 2 sekunder om at skrive en besked, eller svare, eller sende en smiley, eller gøre et eller andet. Ja,
Det er også ganske rigtigt, det tager 2 sekunder om at svare. Men det tager 22 minutter om at komme tilbage ned i det samme koncentrationsniveau, som du var i, inden du svarede din besked. Da din besked poppede ind og forstyrrede dig i dit foretag. Se, spørgsmålet er så også, om du overhovedet opnår det samme fokusniveau, som du var i før, da du bare sad og hyggede dig, og det var bare mega fedt, og lige pludselig var du bare glidende i det her dybe, dybe noget, hvor du egentlig bare var dybt fokuseret og koncentreret om, hvad du lavede, og det var bare, det var fedt det der. Se, bare en besked, ikke også? Det tager 2 sekunder om at svare ja. Det tager så 22 minutter og 2 sekunder om at komme tilbage ned. Og hvis de så sender en ny besked om, skal jeg have kartofler med hjem? Ja, men så... Så skal du lige ud af den igen, og så tilbage og ned igen, og 22. Og det er ikke sikkert, at du opnår sammen. Og det siger jeg bare. Er det så vigtigt at svare på den der, hallo, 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 hallo? Eller, hvad laver du? Hvis man så er rigtig provokerende, så svarer man bare, jeg sidder og skider, gider du lade mig være? Og så har jeg et billede af et lort til det på din telefon, som man bare kan poste med den der besked der. Jeg sidder lige og skider. Er der andet, du ved? Ej, det skulle man da gøre. Så tror jeg egentlig, folk de holder helt automatisk op med at spørge, hvad man laver. Men igen, så kan man godt miste venskaber. Det skal man selvfølgelig heller ikke. Det er jo ikke det, jeg siger. Men jeg siger bare, at det kunne være rart, hvis det var det ikke var... det tænkte jeg bare, at det kunne være rart. Nå, nu fik jeg næsten ikke hørt det nummer færdigt. Har jeg lige siddet og snakket til et kamera, der ikke har optaget? Fedt, mand. Det er altså sjældent, det sker. Så undrer man lidt over, hvad har jeg egentlig optaget? Det kan jeg ikke huske. Hvad var det, jeg var ved at sige? Jeg var ved at sige et eller andet, som jeg synes, der var meget vigtigt for jer at få at vide. Men det har jeg så ikke fået fortalt jer, fordi det er ikke nødvendigt, eller fordi jeg ikke har valgt at optage det. Skal den der blinkende røde dims lige ind i øjet? Når jeg har det, så optager vi. Eller har jeg bare været så hurtig at trykke 2 gange nu? Jeg er sikker på, at den blinkede. Det var noget med noget musik. Jamen, det er ikke vigtigt. Fuck, man, er det ikke nogen 18, det her? 17. Grunden til, at du ser mig rende rundt ud i haven her lige om lidt, det er simpelthen fordi 9.25-drengen, som skulle være på skolen kl. 10, han er aflyst. Så du får simpelthen klippet mig i rende rundt og ude i haven og sådan. Så har det ikke et hængeparti længere. Som tidligere nævnt, så er der en del hundelort herude, og dem har jeg så tænkt mig at kaste mig ud i at fjerne nu. Så sæt i gang, Brian. Tak skal du have. Timelap til jer, så I bliver fri for at se på alt det lort. Kæft, jeg skal ikke. Har det også sådan noget? Jeg har sat jer her til at starte med. Men det gjorde jeg ikke. Det er så godt. Mission fuldført. Også med det seneste skud på stammen. Men den stank helt vildt, mand. Sådan plejer hun som regel ikke at lukke den i. Vigtig viden. Ligegyldig info. Ja, jeg ved det godt. Jeppe. Skal du så bare sidde der resten af dagen? Det er bare jorden. De har fået stienslag i forruen. Stærkes menneske.
Så løber jeg lige ved. Hey, hvad med dig, Kissabi? Så du bare der lavet Kissabi ting, hva'? Der var du spændende, Kissabi. Åh, der er spændende, Kissabi. Der var spændende, Kissabi ting. Eller måske ikke. Der var noget. Hej med dig. Så, Ulu, skal vi... Ja, hvad sker der her? Hvad sker der her? Hvad sker der her? Hvad sker der her, Kirsten? Hvad gør du, hvad laver du til? Hunden siger bare, hvordan jeg laver hundeting. Buff, buff, siger hunden så. Jeg går tæt på nosen. Tæt på nosen. Hvad skal du derude? Det er lille sutterbuff. Hvad skal lille sutterbuff herude? Nå, det er bare en Nabu, der kom hjem. Prøv at se der. Det er hans køretøj, der holder det. Så Nabu, hun er bare kommet hjem. Ja. Vi giver den lige noget lys. Jeg bruger smag ikke om det, det der. Men igen, det tager også noget tid for mig at bevæge mig igennem de her forskellige lokaler med uden auto-ISO. Og jeg må sige, GoPro, den er altså lidt hurtig til at fange dem. Men nu er det ikke for at rose den. Åh, ja, det er rigtigt. Min datter har spist sin is. Jeg skulle have et eller andet til middag. Det var sådan set derfor, jeg kom herover. Jeg skulle have et eller andet til middag. Der er ikke flere frikadeller. Der er brød. Der er ikke... Og jeg kunne lave en enkelt toast. Jeg kunne lave noget meget forskelligt, faktisk. Men jeg har ingen æg. Hamburg. Ja, det kunne man godt. Ja, jeg tror, jeg laver en mixet version af middagsmad. En mixet version af middagsmad. Det kan man vel godt. Det kan man vel godt. Okay, nu går jeg bare konstant og kigger på det der, fordi jeg skal se, hvordan den følger med. Vi gør det sådan, at Sabrina ikke kan se noget, så håber jeg bare, det går godt. Har vi noget brød indenfor? Ja. Så jeg bruger alt det brød, der er tilbage. Og så må min datter simpelthen bare finde på, at vi går lidt over igen. Jeg skal have noget drik. Min datter, hun ved ikke, at jeg drikker sodavand i hverdagen. Hun tror kun, jeg gør det i weekenden. Så hun lader det. Jeg synes, det er ikke det rimelige, at den bitte, hun kommer ind i huset, og så siger hun, far, vi drikker kun sodavand i weekenden. Det skal du overhovedet ikke bestemme. Tænkte jeg bare, jeg er voksen, jeg bestemmer selv, det er mig, der kører skidtet, og du drikker af det. Så jeg var bare mega underlig der. Prøv at se, om hun vil med ind, det vil den gerne. Altså, det synes jeg ikke, barnet det skal komme og bestemme, vel? Fordi det skal jo ikke hende, der betaler for. Men okay, det holder længere. Det kan jeg så godt se en idé i. Jeg kan godt se idéen i, at det holder længere. Men det er også den eneste idé, jeg kan se i det, at det holder længere. Og så er den ikke længere. Det giver god mening, ja. Så har jeg lige en lommelygt, jeg også gerne vil kigge nærmere på. Jamen, der skal noget batteri i. Den lyser ikke særlig godt længere. Jeg ved ikke i forhold til, hvad jeg husker og mindes, at den kan lyse. Men nu er det jo så sådan, når man har valgt at putte auto-ISO på, så springer ISO'en jo bare op og ned, som den har lyst til, ikke? Men den kan ikke hoppe højere end... Men det er 6400, jeg har givet den her. Nå! Ja, det er Canon-kameraet, vi er på, hvis I skulle være i tvivl. Hvorfor billedet det anderledes? Hvad så er det, lille Sonobo? Ja, så kan du lære det. Jeg er ved at tage den af, Kirsten. Jeg er ikke ved at tage den på. Tag den nu sammen, Kirsten, for... Har der dig, Kirsten? Øj, min næse, den løb helt vildt langt. Jeg gad godt at vide, hvad ISO den gik op og ned på. Det gad jeg godt at vide. Men det får jeg ikke. Der synes jeg, den er lidt hemmelighedsfuld. Men jeg har den her lommelygt her. Det er faktisk en super god lommelygt. Om det har nogens interesse, det ved jeg ikke. Men det er det, der er på skemaet i dag, åbenbart. Se. Flare. Det er fedt. Okay. Rund, ikke? Firkantet. Rund. Firkantet. Det er ikke så specielt ved det. Men det er, at det her... Det var overhovedet ikke skarpt. Altså, jeg mener aldeles, at den kan blive meget skarpere. Så vi prøver simpelthen lige at skifte batterierne. Batterier, diarrhea. Jeg har godt nok valgt at købe et batterimærke, der er lidt dyrt. Men det er fordi, sidste gang jeg købte billige batterier, der holdt de bare ikke så længe. Og de irrede helt vildt hurtigt. Og jeg tænkte, det var penge sparet, tværtimod. Så jeg har været ude og købe nye batterier siden da, flere gange. Kirsten, det er ikke til dig. Tag dig sammen. Og det er ikke fordi, jeg skal reklamere for dem eller noget som helst, men jeg synes bare, at det er dem, jeg har haft de bedste oplevelser med indtil videre i mit liv. Og det er alligevel 40 års erfaring efterhånden. Om det er noget at spille på, det ved jeg ikke. Om de andre har haft en bedre oplevelse med nogle andre. Det håber jeg. Det håber jeg saftsus, men jeg har. Se, det er da en forskel, der ved noget. Det er da en forskel, der ved noget, hva? Små venner. Se, det er med forskel, der ved noget, hva? Små venner. Nu kan I slet ikke se mig. Så det er fedt. Og jeg kan se hele lyspletten over på den der. Så det er så godt. Hvad er din problem? Kirsten har en problem. Hun vil gerne fortælle den til jer, men hun vil ikke snakke med mig om det. Så det får I lige at vide. Du har lige pludselig intet at sige, Kirsten, hva'?
Hvordan kan det være, at du ikke har noget at sige lige pludselig? Skal du strive, skal du? Stivne af skræk. Ja, du lugter lidt af græs. Man kan godt lugte op, hvad du er udenfor, hva'? Ja. Kan godt lide hende, men vi smager hende tit. For det trænger hun til. Især når hun ikke spiser sin nam-nam. Og skider lortet, der lugter helt vildt fælt. Hvad skete der for det? Der er nu ikke noget som en bussemand op i halsen der, hva'? Hvem kan ikke godt lide det? Jeg kan ikke. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal give jer i dag. Men vi er kommet hjem, som I nok har bemærket, og der er blevet samlet hundelort op, så har jeg ikke det som et hængeparti, hvilket jeg synes der er rigtig lækkert. Så kan jeg fokusere på min datter i weekenden, køre op til hende til Maurits og købe noget tøj. Og så tror jeg, vi skal i normal og købe tandpasta og kropssæbe til mig i hvert fald. Fordi når jeg kigger hen i mit lille lager, så er jeg ved at gå i panik. Og det kan I så ikke se. Se, så er det jo godt, at vi lige har smidt lys på lommelygten. Og det hedder altså ikke lys, det hedder strøm. Jo, strøm på lommelygten. Det er bare ikke så handigt som... Dette kamera er ikke så handigt som det andet her. GoPro. Der er to tandpastaer tilbage. En sæbe. Og når vi kigger kropssæbe, så er der kun én kropssæbe tilbage. Til mig. Altså manderen. Så det er ikke... Det er ikke så godt. Der mangler noget. Så det tænker jeg, det kan vi også lige tage op og købe, mens vi alligevel er ude. Og så var der noget med noget... Så skulle vi også lige forbi den der lokale en, der ligger her ved Magadudi. Og ved Magadudi, går kissebi. Det næste, det bliver nok mig. Håber jeg lidt, der henter skolebørn. Hvad er det nu? Der er en time til, jeg skal køre. Og nu har jeg givet mig selv noget at redigere med. Så det er fed. Det er fed. Så har jeg noget at lave. Altså ikke fordi, jeg ikke havde noget at lave foran, men så har jeg noget at lave. Så kan jeg starte skidt op igen. Woohoo! Ej, det er bare fedt. Og jeg fik løst en af mine hængepartier. Det synes jeg også er fedt, ikke? Det er fedt nok sådan noget. Ordentligt dunki. Jeg har vasket fingre. Jeg skulle bare lige sikre mig. Men det mener jeg nemlig, jeg gjorde. Jeg mener nemlig, jeg gik direkte ind, før jeg gjorde noget som helst andet. Og før jeg begyndte at gå over og rode med mad og sådan noget over i fryseren. Det er bare rasende ting, de er, som de skal være. Vi ses ude i bussen til vores klokken 12 børn. Og så lige den der i halsen her. Det var ikke så rart. Jeg vil bare sige, jeg er på vej over efter mine 12 børn. Og vi er godt på vej. Og det var det. Så er der ikke mere at sige end det. Og det er bare 12. Og der ligger en Vebbestrup vogn bag ved mig. Det vil sige så en af firmaets egen karater, udover den jeg kører i. Så vi ligger to på stribe. Det er sjovt nok, vi er mange. Det er tit, at jeg kører en retning. Enten foran eller bagefter en af vores egen busser. Fordi den skal i samme retning. Og fordi, at der er en eller anden barn. Eller voksen, eller et eller andet pensionist, eller et eller andet, der skal samles op. Og så ligger man bare lige i måsen af hinanden. Det er spild af kørsel, brændstof. Slitage, vogn, bus, noget, 10. Men det er fordi, at man kan ikke bare klippe det ind på resten af vognløbet, eller et andet vognløb, eller vognløbet i det hele taget. Det er da værd noget. Nå, så det synes du. Ja, det synes du. Nå, men det skal du have lov til at synes. Og det er også okay med mig. Nu skal vi lige se her, vi skal rundt i en rundkørsel her. Hvad ved den der? Den var i yes, tak. Det var godt. Og så sker der ikke mere end det. Nej. Jeg kan. Der går en vogs og en hund og en mens derovre. Og så kører vi bus ud i skoven. Ud i Rold skov. Altså en gang imellem, så sidder jeg lidt for mig selv, ikke også? Hvor jeg sidder og tænker, det kunne være fedt at have et overvågningskamera, der bare kørte konstant. Så når man kommer til at tænke, det kunne faktisk have været meget skægt at sådan lige se det udefra. For en gang imellem, så sidder jeg bare og så blablabla, sidder og snakker med mig selv. Fører dukkespil-agtigt et eller andet to-rolle opdelingsnode. Hvor jeg så sidder og snakker for den ene person, så snakker lidt for den anden person, og så lige pludselig kommer sådan en mærkelig vending. Så jeg tænker, det kunne være sjovt at se udefra. Fordi jeg sidder i min egen verden og har det hylemorsomt, og nogle gange så sidder jeg og griner, og så tænker jeg, giv videre, man skulle have været der, eller om man ville have forstået den, hvis man havde set den. Sådan har det tit. Men GoPro er bare ikke super smart til den til sådan. Nej. Men der tænker jeg, et dashcam, det vil være mega smart til det formål, hvis man så bare kunne tilslutte en ordentlig mikrofon. Så vil jeg bare have mega smart busovervågning. Yeah! Så er vi ude at køre igen, og hvad skal det sige? Klokken 12, børn. Aflyst, afmeldt, stille ikke op, kom ikke. Jeg har ikke fået nogen aflysninger på dem, så jeg var nødt til at køre derop for at se, hvad for en af dem vi er med. Der var kun én på listen i dag, så jeg ved ikke lige, hvad delen det gik ud på. Jeg kørte derop forgæves. Det var lidt træls, men sådan er det. Så efter jeg lagt kameraet væk, så ringte min mor. Og så siger jeg, vi snakker, og så bliver vi bare ved med at snakke. Det er en af de ting, jeg ved. Når man først har løftet knoglen, og hun er i den anden ende, for delen, så snakker vi nærmest ind til
indtil hun skal på arbejde, eller et eller andet i den stil. Det er okay. Det er hyggeligt, hvis man har tiden til det. Hvis man ikke har tiden til det, skal lave noget, skal spise noget, skal redigere, skal gøre et eller andet, så bliver det bare stressende. Men i dag, der tog jeg mig tiden til det og fik en rigtig god samtale, en rigtig god snak. Den varede cirka i halvanden time. Ja. Men hun vil lige have en opdatering af, hvordan det gik med datteren, og hvordan det gik med mig, og hvordan det gik med os, og hvordan det i det hele taget. Så sagde jeg, bror, jeg har lige lavet 30 dages vlog. Gå ind og kig det. Jeg synes det selv, det var hyggeligt. Jeg synes selv, det var sjovt. Det har også været hyggeligt at lave, så det er også fedt. Vi er på vej over efter klokken 14 turen. Så er jeg spændt på at se, om jeg skal have gang i mit dankortautomatsystem, eller om det først er næste torsdag. Så vi kører over efter klokken 14 turen. Og hvis der ikke kommer noget med dankortautomat, så er det direkte... Hvad laver du? Kørte du forkert? Hvis jeg ikke får den, så er det direkte over til skoleturen, og så er det ud at hente skolebørn, og så er det at bringe skolebørnene hjem. Og min lille læbepige, hun er med i dag her kl. 15, og hun skal have en veninde med hjem. Men jeg tror ikke, det er en læbe. Og forresten, det har jeg sådan, jeg glemt at sige. Min læbepige er ikke så meget læbe længere. Hun er blevet mere sum-sum. Det kan jeg ikke huske, om jeg har fortalt nogen af jer. Eller om jeg har fortalt i et tidligere afsnit. Der bliver nok nogle gentagelser. Altså, så vigtigt som mit liv det er, eller så tomt som mit liv det nu er, så er det lidt svært at finde og fylde og give, ikke også? Så I får det her, sådan det bare, ærlig, ærlig. jeg ser snart, jeg ved det godt. Men det er okay, jeg kan leve med det. Kan I leve med det, så er det også okay. Jeg må kun køre 50 her, Brian. Men den der Audi der, den er også lækkert at køre rimelig sådan... Den har kysset mig i mussen hele vejen. Jeg troede faktisk, det var en Tesla. Men det var det ikke. Ja, jeg har ikke så meget andet at sige, end jeg er på vej over efter 14, og så kommer 15-turen bagefter, hvis der ikke kommer noget der imellem. Og når det så er kørt, så er det hjem, og så er det holdt fri, og så skal jeg prøve at se, om jeg kan lave millionbøf i aften. Og jeg kommer til at snyde, det kan jeg lige så godt sige. Og min mor, hun var i gang med at give mig gode tips og råd og død, og så sagde jeg, prøv noget her. Se min video, og så får du at vide, hvad din søn synes om et køkken. Det er ikke kulinariske tilstande, der befinder sig derude, når jeg først folder mig ud. Du kan få spaghetti-kødsovs. Hvis du er heldig, altså hvis man er heldig, kan man altid, uanset hvor uheldig man er, kan man altid få spaghetti og pølser og ketchup. Det kan man altid. Så hun begyndte at folde sig ud med, jeg skulle bare. Jeg kommer så meget til at snyde. Jeg går over og henter en brun knor sovs. Og så starter jeg det der, så starter det køet der, giver den noget salt og noget peber, og et løg eller to finsnittet. Og så op i den balje sovs der, og så prøver jeg lige at finde ud af noget med noget kartoffelmos. Altså det er jo sådan set det, der hører sig til, men jeg ved ikke, om det er det, hun tænker. Åh, det er bare fedt. Sidste gang, der gik det faktisk okay med at lave kartoffelmos. Jeg tror, jeg har haft værre oplevelser, men det gik okay. Så det kaster mig ud i aften. Det bliver spændende. Ja, det gør så. Eksploderer ikke køkkenet, eller gør det ikke? Vi ved det ikke. Vi finder ud af det. Det hele drejer sig om her, det er sådan set, at jeg er på vej ud i skoven efter mine elever. Fordi jeg har ikke fået den der dankort-tur der, som vi plejer. Eller som vi plejer og plejer, som måske får hver anden torsdag. Jeg har ikke helt fundet ud af systemet endnu. Jeg arbejder stadigvæk på at finde ud af det, eller lure det system der. For det er ikke gået op for mig endnu. Det var noget af en skæg af. En skæg af krigerne. Roxanne! You don't have to wear that dress tonight! You don't have to work the street for money. I don't care if it's wrong or if it's right. Roxanne! Daddy. Roxanne! Daddy. Jeg er den, der er smuttet ud i skoven og henter de små søtte børn, der sidder derude og venter pænt på min lille børn. Yeah. Ses senere. Og jeg tænker ikke, jeg har hørt fra min barn, så jeg tænker, den kommer direkte hjem fra skole. Nå ja, det gør den, ja, fordi den der var vist nok hjemme. Den var sygemeldt, eller kom i hvert fald ikke i skole i dag. Så det vil sige så, at jeg har fået en datter hjem i dag. Yes, jeg er på vej hjem. Jeg har afleveret de der skolebørn der, og så skal jeg hjem til min datter og min wuff. Og det er faktisk ved at være der omkring, hvor vi også skal finde ud af, hvordan vi laver det der. Millionbøf. Og jeg kommer til at snyde. Det er der ingen tvivl om. Kommer til at snyde. Jamen, yeah. Og I sidder sikkert og griner af mig og siger, nu er det så nemt, men gør du bare sådan. Jamen, jeg har ikke lyst til at bare gøre sådan. Jeg har lyst til at gøre det på min egen måde. Mega mystisk og besværligt, og det bliver bare godt. Det har jeg lige bestemt. Og hvis jeg ikke har bestemt det, så
tror, min datter kommer til at have en eller anden form for indflydelse i det. Det ligner ørnbasse, der flyver derovre. En ordentlig bip, ordentlig rovbipper, der bare flyver rundt derovre og laver rovbipper-ting. Lidt ligesom Kisse. Hvorfor laver jeg buffer-ting? Det rover at lave rovbipper-ting. Det gør sådan nogen. Og jeg laver bussemænd-ting. Bum. Jeg synes, det er måske ikke. Ja. VV, vi er i hvert fald i søvn. Hvorfor kører du så langsomt? Du må kun køre 50. Ja. Men du behøver så heller ikke underdrive, vel, bitte ven? Blæ. Jeg skal lige ned og købe noget sovs, og så er jeg på vej hjem over. Barn, der kom hjem. Yeah. Barn, der kom hjem med Pelle Næs. Ej, jeg Pelle Næs? Nej, nej. Far, det er grænsen. Det er stadig der er ikke for, nogen grænse. Hvis Blondie ser det, det kunne være... Ja, Blondie, du skal se det her. Blondie er jo ikke interessant mere. Det er nej, jo sidehår, der er det. Nej, nu slukker du det. Ja. Sluk det, far. Jeg vil så lade være med at skabe dig. Så det vi gør, jo, det er, at min datter hun går i bad lige om lidt. Yeah, det glæder vi selv til, så dufter hun dejligt. Yeah. Nej! Og hvem var det, hun sagde? Hun sagde lige før, dengang jeg kom ind. Ej far, var du bare lav. Går det ud over Kirsten? Det var typisk. Tag den lille, og så bare straf. Det er sådan, jeg gør også ved hende. Jeg straffer også barnet. Nå! Som jeg har sagt før, vi skal have brun sauce. Og så skal vi have smager kø. Den er herovre. Boop. Og så er der foie. Så skal vi lave noget. Vi skal lave sådan noget kartoffelpulvermos også. Det har jeg åbenbart rigeligt. Jeg tror, jeg tager den her. Og så finder vi bare lige ud af, hvordan den skal laves. Fordi det ved jeg faktisk ikke. Er der to breve sådan en? Ja, der er. Der er to breve sådan en. Der er nok... Ja, tre poser har der været. Jeg kan ikke huske, om det var nok sidste gang. Det tror jeg faktisk næsten, det var. Ah, du der er så åbenbart ris i kassen også. Og når vi så har lavet mad, så skal vi spise. Og min datter skal i bag. Så skal jeg ind og redigere. Og så skal vi ikke lave andet. Kassen, det gør du ikke. Hvad gør hun ikke? Nej, det er fordi, hun bruger Trump her. Far, det er koldt, du bare bliver ved med at stå fint. Jeg tror simpelthen, det var det for i dag. Det ved jeg ikke. Skal I have et billede af, vi har lavet med, og skal I se, hvordan det ser ud, når jeg er færdig? Fordi det er bare sådan en mærkelig opskrift-agtig ting. Det kan vi godt. Det får I. I får lige et færdigt resultat. Så kan I se, hvad vi har lavet i. Yeah! Det er så det færdige resultat på det, som jeg kalder huruskot snusk. Eller millionbøf. Det er kartoffelmos. Det er brun sovs fra Knorr, og så er det snittet hakket løg, og så er det smager et ko. Og det giver altså det udseende der. Yep. Det tæller som måltid, om man kan lide det eller ej. Og tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og hold den flyvende. Vi ses i morgen.